Vores strygemærker er et af vores mest populære produkter, da det er meget brugervenligt og let at arbejde med. Det er favoritten hos mange børnefamilier, hvor tingene skal gå hurtigt, samtidig med det er praktisk. Mange plejehjem bruger det også til opmærkning af beboernes tøj. De kræver ingen issyning, men kun 10-15 sekunder med et almindeligt strygejern ved høj varme. Det, der er vigtigt, er ligesom, at mærket smelter ind i stoffet. De er lavet i en blød og brugervenlig kvalitet, som stadig er blødt, efter det er blevet strøget i tøjet. De holder til 90 grader kogevask og tørretumbling og har en lang holdbarhed. For at bestille vores strygemærker skal du nedenfor først vælge det antal, du ønsker. Derefter skal du vælge skrifttype, og du har flere at vælge imellem, så det bliver lige den stil, som du ønsker. Du skal derefter skrive den tekst, du ønsker, både bogstaver og tal, du bestemmer. Du kan skrive op til 2 linjer tekst med hver 25 tegn på linjen. Det du skal huske er, at jo flere tegn du skriver, jo mindre bliver din tekst, da vores strygemærke altid måler 30 x 10 mm. Du har også mulighed for at få en figur på strygemærket. Du kan vælge mellem alle de viste, men igen skal du huske, at vælger du en figur, så tager det noget af pladsen på strygemærket, så din tekst vil blive mindre. Når du har valgt det, du ønsker, så har du mulighed for at se et eksempel på, hvordan dit strygemærke skal se ud. Det gør du ved at trykke i boksen, hvor der står Se eksempel.